Godmorgen. Så er der friske tweets. Hej, jeg hedder Signe Hansen. Jeg vil gerne være ven med dig. Vil du acceptere en afvis? Signe hvem? Jeg har boller i ovnen, men er lige ude at løbe en tur. Vil du like? Hey, så er lige aftens opdatering. Hej, hej. Tjek lige vores Dropbox. Jeg har lige opdateret den. Bare federe at få tingene digitalt. Tilmeld dig digital post på borger.dk eller i din e-boks, så slipper du for papiret. Kom nu, du kan lige så godt få det gjort.